Hvis du vil have sådan noget sjovt, så skal du komme her. Det er den bedste aften for dem. The key to the future is the experience. Velkommen til TV Vision. Der er desværre ret mange mennesker, der har fået sklerose. Nu skal jeg møde en. Han vil ikke finde sig i det. Han kæmper for at holde sig i gang med alt muligt mellem himmel og jord. Han kunne godt være bitter. Han har skrevet sig ud af det, så han er i godt humør, men har konstant smerter. Han får 21 forskellige slags medicin om dagen, og så får han også noget naturmedicin. Stakkels Ole Slot. Du er i gang med dit tredje liv, og hvis det er ligesom kattene, så har du 6 tilbage. Ja. Hvad skal du bruge dem til? Jamen, dem skal jeg jo forhåbentlig bruge til at gøre i princippet planeten bedre at være på. Og med nogle af mine mærkelige idéer, prøve at få dem ud i verden. Så man kan hjælpe i hvert fald både syge og andre, der har nogle udfordringer. Du har sklerose, og det har du haft i rigtig mange år. Hvornår fik du konstateret sklerose? Ja, jeg fik diagnosen i 2001, men allerede i 1990, der havde jeg i hvert fald de første attacks. Hvordan viste det sig? Jamen, det er jo de her føleforstyrrelser normalt, man får med sklerose. Men er det så dig selv, der går, tror du har det, eller går du til en læge og får at vide, du har sklerose? Jamen altså, i 1990, jamen, der blev jeg undersøgt og fik taget rygmarvsprøver og alt muligt andet. De kunne da godt se, der var et eller andet, men de kunne ikke rigtig sætte fingeren på det. Så det var først i 2001, hvor jeg igen fik nogle lidt kraftige symptomer, at jeg så blev undersøgt og fik så lavet en MR-scanning, og det er jo det, man kan se det. Så er det, at man inden skal sætte sig hen og så sige, åh, det er forfærdeligt for mig. Eller også kan man gøre, ligesom du har gjort, det finder jeg mig altså ikke i. Ja, sådan kan man godt sige det, for da jeg fik diagnosen 2001, så kan det jo godt umiddelbart lyde forfærdeligt. Og det var det jo. Også at vise sig også at blive det, ikke? Men jeg havde jo trods alt, var jeg sikker på, at jeg havde haft det i de her omkring 10 år. Og så havde det jo ikke været så slemt. Jeg har måske gået lidt mærkeligt, jeg havde lidt stive ben om morgenen, men egentlig ikke det store, så jeg tænkte, jamen hvis det var det, jamen så var det jo ikke så slemt. Hvad lavede du på det tidspunkt? Hvad fanden lavede jeg egentlig der? Det kan jeg sgu ikke engang huske. Og jeg har jo simpelthen haft fingre i så forfærdeligt mange mærkelige ting. Jeg tror, jeg arbejder med noget salg og marketing. Det er jo det, jeg har lavet mest. Har du altid været sådan en form for Ole Opfinder? Ja, det har jeg nok, fordi jeg kan jo huske, da jeg har skilt alting ad, da jeg var dreng, og det var ikke altid, jeg fik det samlet igen, men jeg var jo nysgerrig af helvede til, så jeg splittede simpelthen alting ad. Du havde på et tidspunkt en entreprenørvirksomhed. Hvad var det for en virksomhed? Jamen, det er jo sådan en mindre, hvor vi var, ja, vi var ved en 5-6 stykker, der kørte rundt i nogle biler, og så malede vi, og vi lavede tage, og vi lavede badeværelser, altså alle mulige sådan opgaver, hvad folk de nu ellers havde behov for. Og det var jo både inden for mur, tømrer, maler, VVS. Og så kommer krisen, og den rammer dig og rigtig mange bravende hårdt. Man kan sige, at krisen ramte mig egentlig ikke så hårdt på det tidspunkt, men nu var problemet bare, at jeg fik min egen fysiske finanskrise også, hvor jeg fik et rimelig voldsomt attack med, hvor jeg i en lang periode sov 16 timer i døgnet, uden at have nogen som helst energi, når jeg så endelig var vågen. Og ja, så var det, og så samtidig med finanskrisen, hvor kunderne, de ville sgu ikke betale, og de forventede mere, end vi havde aftalt, og så videre, så videre. Jamen, så måtte jeg jo bare lægge mig fladt ned og opgive. Ikke? Hvad var det, der var årsagen til, at du sov 16 timer i døgnet? Jamen, det er jo sklerosen. Det er jo en af dem. Det er jo træthed, og så har du typisk føleforstyrrelse. Du har nedsat kraft rundt omkring. Altså, sklerose er jo sådan set
ligesom den styring, som kroppen har, jamen de signaler, der bliver sendt afsted, de bliver svækket på en eller anden måde. Sådan den æder nogle muskler og nogle nerver og kroppen? Altså det føles, kan man godt sige sådan. Det der rent teknisk sker, det er, at de isolerende lag, der ligger rundt om nerverne, de bliver et. Altså det er simpelthen immunforsvaret, der nedbryder, angriber myelinskederne, som det hedder. Og når de bliver et, jamen så kan der jo ske, altså groft sagt, nogle kortslutninger. Og det svarer i princippet til, at man har sådan en gravemaskine, hydraulisk gravemaskine, og så kommer der nogle mus ind, og de tror så, at de der gule slanger, det er ost, og så begynder jeg at æde i dem. Og hvor de æder henne, og hvad for nogen, og hvor dybt de æder, det er meget forskelligt. Nogle af dem, der bliver det et lille hul, og nogle af dem, de bliver nærmest kappet helt over. Og det er sådan set det, der sker med sklerosen, hvor den går ind og æder nerverne. Signaler. Hvornår får du så at vide, hvad du skal gøre? Der er jo ikke så mange, der egentlig siger, at jeg skal... Altså, det er jo sådan almindeligt kendt, at det er jo godt at holde sig i gang og træne. Og det har jeg jo så gjort, og lidt ud fra tanken om, at hvis du har en Ferrari med 12 cylinder, og der er to af dem, der står af, jamen så kan man sgu stadigvæk køre. Men hvis du har en Trabant med 2 cylinder, og begge cylinderne ryger, så er den sgu gal. Så det er jo et spørgsmål om at have så meget overskud at give af som muligt. Og undervejs får du rigtig meget overskud, så meget overskud, så du siger, det her, det finder jeg mig simpelthen ikke i. Jamen det startede sådan set allerede, da jeg blev rimelig hårdt mentalt ramt af den her lorte sygdom, hvor ja, altså faktuelt så mistede jeg jo stort set alt. Og min fremtid, den var jo ikke eksisterende. Og det ville jeg jo ikke finde mig i. Fordi det der var problemet, det var jo, at det kørte rundt i Oles lille hoved med bekymringer og negative tanker og sådan noget. Og så begyndte jeg at analysere det. Og har i dag ligesom erkendt og lært underbevidstheden at kende. Og kan håndtere den. Sådan så jeg dybest set slukker for den, kan man sige, eller i hvert fald overruler den. Hvordan kan man slukke for negative tanker? Jamen det er ved at lade være med at tage imod dem, når de kommer. Man kan sige, altså, hvis du plejer dem, jamen så baner du simpelthen vejen for nogle nye negative tanker. Men simpelthen, altså al træning, jamen hvis du træner noget tilstrækkeligt meget, jamen så bliver du bedre til det. Hvis du træner og har nogle negative tanker, ja, så bliver du bedre til det. Og det er jo så det, der er spørgsmål om at lære at flytte fokus, for eksempel. Og det er jo, at hver gang man ser en eller får en negativ tanke, jamen erkende, at det er en negativ tanke, den kan jeg ikke bruge til noget, og så finde noget andet at putte ind i stedet for. Og en eller anden, altså fortæl en vittighed eller et eller andet åndssvagt for ligesom at trænge den negative væk. Du fortæller den negative tanke, du bor ikke her, ud! Ja, i princippet, ikke? Altså det er, jamen der er ikke plads til dig, fordi at jeg har en sjov tanke eller en positiv tanke, eller hvad det nu skal være, ikke? Ole, det hele rabler, fremtiden er slut. Er der overhovedet nogen, der hjælper dig undervejs? Ja, så der er jo nogen, der giver mig en eller anden form for støtte, ikke? Og der er der også nogen, der gider høre på mig. Problemet er jo også, at når du får en sygdom, jamen der er jo mange, der ligesom agerer lidt hen af, at det er noget, der smitter. Og det ved vi jo sådan set alle sammen, for vi kommer jo til, altså når vi er sammen med nogle mennesker, jamen så kommer vi til at ligne dem på en eller anden måde. Altså hvis vi går i en gruppe, der bruger et eller andet åndssvagt vending, jamen så begynder vi, så tager vi den jo til os. Ja. Og det vil sige, at vi i gåsøjen bliver smittet. Og det vil sige, at vi tiltrækkes jo af dem, der har psykose, og dem, der er, som vi gerne vil ligne, men hvor man
ikke rigtig har lyst til at ligne ham der, der går rundt som en idiot. Så det du siger, det er, at når du går nede på gaden der så, og halter, så halter alle andre også? Nej, de flygter. Ej, altså det er jo for at sige, ikke for, det er for lidt groft at sagt det på den måde, ikke? Men hvor meget hjælp har du haft til at komme videre? Nu tænker jeg på, at man ved, hvordan man skal reagere, når man går dårligt, og man har smerter og alt sådan noget. Er der ikke nogen eksperter, som har kunne hjælpe dig undervejs? Og man kan sige, at egentlig ikke, fordi de har jo ikke løst problemet, og det er jo det, der er det store. Man kan selvfølgelig få en masse forskellige hjælpemidler, man kan få noget træning, og man kan få noget medicin, og man kan få nogle andre ting. Men der er jo ikke nogen, der har løst gåden til sklerosen endnu. Og det er jo den hjælp, som jeg egentlig gerne ville have, og som de fleste gerne vil have. For 2,5 år siden, der oplevede jeg jo noget mirakuløst, kan man nærmest sige. Og jeg, på det tidspunkt, der findes en funktionsskala, og hvor jeg var på 6,0. Og den går fra 0 til 10. 10 det er død og sklerose, og 0 det fejler ikke noget. Så det var sådan, ikke meget seriøst, men alligevel ganske alvorligt med min funktion. Og så vågnede jeg en morgen og stod op, og stort set alle mine symptomer, hedder det, var jo stort set forduftet. Jeg havde ikke grød i hovedet, som jeg plejede at have. Jeg havde en bedre kropsfunktion, havde ikke ondt nogen steder. Og blev vurderet efterfølgende til at være på 3,5 på den der EDS-skala. Og jeg kunne lige pludselig, så kunne jeg faktisk op hos fysioterapeuten. Der kunne jeg stille mig op på en trampolin og hoppe, uden der var nogen, der holdt fast i mig. Det havde jeg jo ikke prøvet de sidste 5 år i hvert fald. Har det haft noget med dine tanker at gøre, at lige pludselig så har du fjernet smerterne? Jeg ved det ikke. Altså, i princippet er der jo ikke nogen, der har kunnet fortælle mig det efterfølgende. Og jeg har jo ellers prøvet at kontakte specialister, læger og alt muligt andet. Det mest alvorlige, jeg har været ude for, det var op hos min praktiserende læge. Der var så en, der kiggede på mig og sagde, det der, det er, hvis noget, du bilder dig ind, jeg vil godt have tjekket på psykiatrisk skadestue. Og det måtte jeg jo hellere gøre. Men jeg fejlede ikke noget. Det op i hvert fald. Du havde tinnitus, du havde det dårlige hoved, du havde rigtig mange problemer, og de forsvandt også. Jamen, de er jo sådan efterhånden gradvis, at de begyndte at forsvinde, ja. Men er det dig selv, der har arbejdet dig ud af problemerne ved? Du har skrevet en bog, og du har holdt en lille tale for en, der skulle konfirmeres. Ja, hvad det er stadigvæk, altså er det noget fysisk, er det noget mentalt, jeg ved det ikke, men jeg har i hvert fald banet vejen for eventuelle placeboeffekter ved at være positiv og bevare håbet og troen på. Og så har jeg jo taget så meget medicin, så også altså blandt andet mod noget vandledningsproblemer har jeg taget noget blodfortyndende, og det er jo der, jeg tror, at det har noget med kredsløbet at gøre. Så har jeg jo også fysisk holdt mig i gang, selvom det er jo fristende bare at sætte sig ned på sofaen og vente til, det går over. Men det er jo svært at tro på, at det går over, fordi det er en kronisk sygdom. Så jeg har jo simpelthen holdt mig i gang og tæsket mig til at komme ud og gå, selvom det er kedeligt vejr, eller og jeg taget op til fysioterapien og sat mig på min motionscykel og cyklet lidt. Så den hele tiden holdt mig i gang fysisk, og jeg har prøvet mentalt at holde stress ude fra mit liv. Jeg har blandet de der forskellige, alt det der medicin der, om det måske ikke har gjort noget, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, overnight, så blev mine symptomer i hvert fald halveret.
Jeg har citeret dig for, at træning, hård træning, giver mange smerter. Mange smerter, rigtig mange smerter, giver hårdere træning. Og jo hårdere den er, jo bedre er den, jo mere virker den. Ja, det er jo ikke helt rigtigt citeret. Nej, det jeg siger, det er, at træning, er, eller det der er besværligt, det er god træning. Det der er meget besværligt, det er meget god træning. Ole, du har skrevet en bog til Anton, til hans konfirmation. Hvorfor det? Jamen, jeg har jo hele tiden prøvet at finde et eller andet, når man nu har været, haft de der fysiske begrænsninger. Og hvad kan man så? Ja, så kan man tænke, og man kan skrive. Og så faldt jeg over, eller fik en sjov idé omkring konfirmation. Og så gik jeg i gang med at skrive en bog om Anton, der skal konfirmeres. Og essensen i den, det er jo, at Anton han får den der dødssyge bog op hos præsten. Og så, ja, den kan jeg kigge på, når jeg nu kommer i seng. Og så om aftenen, der har han næsten glemt den, så tager han den, og så slår han op, og er alligevel lidt træt, så han taber den ned i hovedet. Og lige pludselig så vågner han jo altså op i Edens Have, hvor der står en nøgen mand og kigger på ham og forundrer, hvem pokker er du? Ja, jeg hedder Adam. Og så kører man så ellers frem og tilbage mellem virkeligheden og så den der lidt kedelige religionshistorie, som så bliver ganske morsom, fordi de laver alle mulige åndssvage ting. Er det dit liv, eller er det sådan en liv, eller en bog, som du har skrevet for, fordi du gerne vil være af med det negative historie, negative følelser, negative tanker? Det tror jeg egentlig ikke, altså det er jo bare sådan en idé, jeg fik, og som jeg egentlig synes var rigtig, rigtig sjov, for altså, de fleste drenge på 14 år, de synes jo ikke, at det der religion, det er specielt interessant, og om det er eller ej, det kan man jo altid diskutere, men det har i hvert fald en meget, meget stor del af vores egen forståelse og vores kulturarv. Du har opfundet et eller andet, som bliver lagt på skulderen, så du ikke falder eller falder forover. Ja, det er blandt andet, man kan sige, det første og indtil videre også det største, fornuftigste, det er mit rollator, hvor man har sådan et fjederophæng, man hænger i, og så kan man simpelthen løbe, gå, fordi den tager vægten, altså det aflaster simpelthen vægten. Og det har jeg faktisk sammen med en i Aalborg, vi har lige startet et firma, som skal udvikle den færdig, så vi kan få den produceret. Der var Ole opfinder igen. Ja, det var det første, jeg har lavet. Ikke? Og så, da jeg mirakuløst blev raskere, jamen, så kunne jeg jo se, at et af de største problemer, jeg havde, det var balancen. Og det er jo noget, man måske kan træne, måske ikke, hvor meget af det ligger mellem ørerne. Og så lavede jeg så, og den har jeg faktisk liggende her. Sådan en prototype er det nærmest. Sådan en fætter, hvor man har, ja, det her tornyster her, men nu er den lidt krøllet at tage på. Jeg lige prøver at tage den på her. Sådan her. Jeg skal lige ned om der. Sådan der. Så herinde, der sidder sådan en lille vibrationsenhed, så den sidder og vibrerer. Og det gør, at den narrer hjernen til at tro, at der er nogen, der holder fast i en. Og vi kender jo alle sammen det der med, at hvis man er lidt usikker, bare der er nogen, der lægger hånden på skulderen af en, jamen så føler man sig lige pludselig sikker. Og det er så det projekt, som jeg skal i gang med at have udviklet færdigt og gjort markedsklart. Hvordan kan man finde ud af sådan noget der? Hvad kræves det for? Er evner? Jamen det kræves altså god fantasi. Det er sådan set det bedste. Man kan sige, ideen her fik jeg, fordi da jeg havde den meget dårlige balance og stod op hos fysioterapeuten,
og på for eksempel sådan en bose, som er sådan en, ja, sådan en halv bold, der er lidt blød, og skulle holde balancen. Bare fysioterapeuten ganske let lagde sin hånd på min skulder, jamen, så gik det meget bedre. Og så fandt jeg jo så også ud af, at hvis man laver Napoleonstrikket, som jeg kalder det, bare tager sin egen hånd op til brystet, så får man faktisk også en bedre balance. Og så tænkte jeg, hvordan man kunne lave det sådan rent kunstigt, det der. Og så prøver jeg jo sådan med en gummihandske at putte noget sand i og sådan noget. Og det, lige når man lader den på, så var det fint nok, ikke? Men det gik jo 0 sekunder cirka. Så var effekten jo sådan set væk. Og tænkte jeg måske noget med noget bevægelse, noget med noget varme, noget med et eller andet. Og så eksperimenterede jeg frem og tilbage, og noget med en bæltetaske og et massageapparat. Og der var sgu ligesom lidt effekt i det. Og så udviklede jeg videre på det og fandt sig frem til, hvad for en frekvens noget fedt skulle have. Før at jeg fik en effekt, det er det i hvert fald. Og det kan godt være, at jeg er underlig, men så mærkelig er jeg jo heller ikke, så der ikke er nogen andre, der kan få den samme funktion ud af det. Hvad er så fremtiden med den der? Så skal du have fundet en sparringspartner, som... Ja, som også kan skaffe lidt kapital, kan styre en virksomhed og sådan noget. Ole, det er ikke det eneste, du har opfundet, selvom det har været en lang vej. Hvad andet har du opfundet? Ja, altså, jeg har jo blandt andet taget den her på i dag, som jeg bruger jævnligt. Og det er, jeg kalder den min hip assist. For hoftebøje af den muskel der, den kan godt sommetider give nogle problemer. Og den her, den gør jo, ja, jeg troede først ikke, det ville virke, men det er jo, at drejepunktet i hoften, det ligger faktisk ret langt tilbage, sådan så man kan få noget vinkel på. Og det vil sige, at her har man elastikken, og den hjælper med at løfte benet op. Og især når man går, så har benet jo lidt længere tilbage, så den bliver ekstra spændt, elastikken, og så kommer benet meget nemmere med, i stedet for man går, og så føler man, at foden den ikke rigtig kan komme med. Og så har du en anden ting også? Ja, jeg har masser af ting, jo, fordi altså, i min brug her, det er jo så sådan en lille sjov fætter her, om jeg kalder en knee-stop. Fordi det der er problemet, eller var mit problem, det er jo, at jeg overstrækker det ene ben, eller knæ. Og nu tager jeg så den her på, fordi det her er nemt sjovt nok i højre side. Den er gal. Tag den på, op i knæhæsen, spænder det godt til. Og det vil sige, at nu overstrækker jeg ikke mit knæ mere. Kan du ikke risikere, at der er nogen, der siger, det var en god idé, i stedet for, at det var satan, og så selv hugger idéen? Det er jo altid risikoen, men man kan jo sige, at jeg har jo på de fleste af mine ting, så har jeg lavet det, der hedder en brugsmodel. Og det gør jo, at altså det er det, man kalder det lille patent. Og det vil sige, at jeg bliver registreret i Patent- og Varemærkestyrelsen, at det er mig, der har i princippet opfundet eller fundet på det. Og det vil sige, at der ikke er nogen andre, der kan tage patent på det, fordi nu er det så blevet offentliggjort, og jeg kan jo med markedsføringsloven i hånden, så kan jeg jo i hvert fald gå ud og sagsøge nogen, hvis der er nogen, der stjæler min idé. Ole, det er jo spændende at eksperimentere, og det er spændende at lave alt muligt med himmel og kreative ting. Du bruger mange penge til medicin, og du bruger mange penge til de der eksperimenter. Hvor får du økonomien fra? Jamen, jeg har jo ikke økonomien til det. Jeg får førtidspension, og det meste medicin, jamen, det er jo så offentligt betalt. Ikke? Jeg bruger sådan også noget forskellige alternativ, naturligvis, som jeg selv må æde. Ikke? Men så må man jo så bare leve på en sten, eller så spide lidt i en pind en gang imellem, når man skal have noget grønt. Ikke?
Ole, kan man sige, at du bearbejder dit sygdomsforløb, dine problemer med at sætte sig ned og så skrive dig ud af det? Nej, det er ikke, fordi jeg har skrevet mig ud af det. Altså, jeg har løst i gåseøjne nogle problemer for mig selv, og så har jeg tænkt, at nogle af tingene, dem kunne andre også have fornøjelse af, og så har jeg så skrevet samtidig med, altså så går tiden jo med det. Har man noget fornuftigt, eller i hvert fald ikke ufornuftigt at tage sig til? Hvad er det for bøger, du har skrevet? Den første, jeg skrev, det var så Livet er ikke en gættekonkurrence, som er meget omkring min filosofi, hvor man ligesom håndterer det underbevidste, altså bliver bevidst om underbevidstheden og ved, eller lærer, hvordan den egentlig kan påvirke vores liv, og så kan man så navigere ud fra det. Og så har jeg jo så skrevet min Anton-bog, som mærkeligt nok, der er ikke rigtig nogen, der gider udgive den, selvom jeg synes, den er pissegod, og det er der heldigvis også mange andre, der gør. Og den tredje bog? Og så har jeg her, for nylig har jeg skrevet den bog, jeg kalder det Mit tredje liv, og det er jo så mere min sygdomsperiode, hvor jeg henvender mig til folk, der har sklerose, og folk, der måske lige har fået diagnosen, og de er jo nok dem, der har størst fornøjelse, fordi når man har fået sådan en losing der, så bliver man sgu forvirret, og hvordan skal det hele gå, og hvordan kan det hele gå, og man har jo nok også en tendens til alt, hvad der går galt, jamen det putter man ned i den kasse, der hedder småt blandet brandbart eller sklerose. Hvor meget hjælp har du fået af Sklerosforeningen? Det er dybest. Nej, lad mig spørge på en anden måde. Hvor meget har du brugt Sklerosforeningen? Fordi det er jo dig, som bør komme til dem, fordi de ved ikke, du eksisterer. Ja, nej, altså egentlig ikke ret meget. Er det så? Jeg har jo på et tidspunkt henvendt mig til dem, især fordi, da jeg oplevede den der mirakuløse forbedring i mit sygdomsforløb, så tænkte jeg, det måtte da være noget, der var interessant for dem at gå ind og grave i, fordi jeg har et eller andet sted har en idé om, hvis man tog tilstrækkeligt mange blodprøver eller alt muligt andet, jamen lige pludselig så kunne man sige, hov, hvad sagde den, der er sket noget der? Det er der, det går. Men de var, så de smed mig ikke lige frem ud, men det løb i hvert fald meget hurtigt ud i sanden. Men det, jeg tænker på, det er, at du har skrevet om dit sygdomsforløb, du har skrevet nogle ting, som andre kunne få glæde af, men det er kun dig, der ved, at det eksisterer. Hvis nu du fortalte, bad Sklerosforeningen om at skrive det i deres blad. Jo, det er de så også gjort. Det kan altså skrevet sådan en anmeldelse, eller hvad? I hvert fald en gjort opmærksom på, at den findes. Ikke? Hvordan ser fremtiden ud for dig? Ja, altså forhåbentlig lys. Altså jeg får, for nu jeg er jo også begyndt på noget andet for ligesom at forbedre min situation. Og det er akupunktur. Og det, jeg ved ikke, om det kan være, at det kun er placebo. Jeg er sådan set ligeglad, for det virker. Og her, ja, hvad er det? Det var mandags. Det var nede og få igen en tur. Ikke? Og da jeg kørte hjem, jamen jeg følte mig jo 20 år yngre, end da jeg kørte derned. Og jeg var fuld af energi og velvære. Og jeg håber på et eller andet tidspunkt, når jeg får nok behandlinger, at jeg kommer et sted hen, hvor jeg kan genkende mig selv som 40-årig.